Ja, det. Vi drønede rundt indenfor på Rådhuset eller hvad. Ja. Men så forstår jeg ikke helt. Altså, så filmer du, og så kan den høre, hvad jeg siger, eller hvad også? Det hele. Jeg har ikke rigtig haft noget forhold til Ynglindshuset. Nej. Jeg kom her lige da jeg flyttede herover, var jeg til nogle fester der tilbage i 96, da jeg begyndte at læse. Men de sidste mange år har jeg slet ikke haft nogen relation til det. Nej. Men jeg synes, det er fint, at de unge har et hus, og det synes jeg da sådan set, at de har lov til at have. Jeg synes også, omkring at man har været i dialog med dem, og måske et eller andet sted burde de have takket ja til Stevnsgades skole. Jeg ved det ikke, jeg har ikke været nok inde i til lige at vide, om det var det, de burde gøre. Så jeg synes, problematikken er enormt svær. Jeg er nok heller ikke nok inde i det til at kan komme med en rigtig løsning på det. Men som situationen er nu, så synes jeg, at der er rigtig, rigtig mange mennesker, der har været til grin, i og med, at de så sætter det til salg nøjagtigt det beløb, som fonden faktisk ville have givet for den, for at man kan undgå en masse ballade i København. Ja. Det eneste, man kan sige, det er lige meget hvad, så er vold jo aldrig okay, og slet ikke i det omfang, som det skete her på Nørrebro. Altså. Sådan er det, men ellers så er det jo også et kommunalt anliggende, så på den måde er der vel ikke så meget andet at gøre ved det, eller sige til det, kan man sige. Men jeg synes aggressionen i talemåden fra de unge er meget stor. Altså det er sådan, jeg læste det der, alt hvad I bygger her var smadret. Altså. Ja, det er jo på ingen måde okay, og det bliver jo bare aldrig okay. Altså, fordi man bliver også nødt til at sige, jeg tror også, det der med, så har man jo to forskellige udgangspunkter, fordi mit udgangspunkt er jo, at man bliver nødt til at respektere en retsstat, fordi det er også den retsstat, der faktisk sikrer deres ret til at demonstrere alt muligt andet, men så længe de ikke selv har respekt for det, så synes jeg, at det bliver svært, altså fordi man kan sige, de bliver jo nødt til at respektere den del af det. De kan jo ikke bare smadre løse. Så ved jeg godt, de siger, at der bliver nødt til at være en revolution til, at det er deres sidste udvej og alt muligt andet. Jeg er bare ked af, hvis den sidste udvej altid skulle være vold, og jeg er faktisk rigtig, rigtig glad for nogle af de der andre ting, de har lavet. Så jeg synes, den der torsdagsdemonstration, hvor de gik fra 69 forskellige steder, synes jeg var opløftende, og jeg synes, det var en god idé. Og der er også nogle af de der ting, hvor de unge selv var med til at gå ud og gøre rent dagen efter, de havde været med, altså hvor der var sket alt det her vold, synes jeg også er nogle gode initiativer. Jeg tror også, der jeg har det jo sådan lidt, jeg har meget svært ved bare at sige tre ting. Jeg er enormt meget generalist, og jeg synes, der er rigtig, rigtig, rigtig mange ting, der er vigtige. Ja. Men jeg har sådan sporet mig ind på, at det bliver nødt til at være noget ligestilling, noget integration og noget sådan globalisering. Ja. På den måde, ikke? Ja. Men jeg synes, sundhed er enormt vigtigt, så har også sådan et eller andet med, at jeg vil gerne lave noget sundhed. Jeg vil gerne have noget ungdomspolitik.